Når I har spist, så går jeg ned og ordner mine tænder. Ja, vil du have lidt vand på den her? Ja. Der kan jeg rigtig godt skylde dem, ikke? Det er meget fint. Og gør sådan. Og passer på, at den ikke falder ned i vasken. Ja. Og her er Lise så, og hun fik sig første besøg, og der fandt man faktisk en svampeinfektion i Annelises overmund, under tandprotesen selvfølgelig, og den kom Annelise i behandling med. Og efterfølgende har vi så hjulpet Annelise med, og selvfølgelig hun har fået medicin, og så har vi hjulpet og instrueret Annelise i, hvordan der var ledes med god mundhygiejne og med ordne hendes tænder og... Og sådan, og så vender vi den og stiger, og så gør vi på den side. Ja. Få dem lagt i eddikevand, hvis det har været nødvendigt. Mm. Det kan være natten over, det kan være en time, at der måske var behov for. Vi har også brugt, det er også ny viden, vi har brugt Biotex, hvor vi har renset Annelises tænder i Biotex, også i tilfælde af, at man ligesom har skønnet, at de havde nogle misfarvninger eller noget i den stil. Ja. Mm-hmm. Annelise har været lærenem og har virkelig taget det til sig, og her efterfølgende har vi også talt meget om, at det hun er fat i, det skal vi holde fast i. Ja. Sådan. De ser meget fine ud.